Jeg vil også starte med at introducere mig selv. Jeg hedder Peter Forsberg, jeg kommer fra Idrættens Analyseinstitut. Vi har et kontor i København, vi har et kontor i Aarhus. Og som nogle af jer måske ved, så har vi lavet rigtig meget arbejde i Grønland. Vi har været i Grønland siden 2015 og har været rundt omkring forskellige steder i Grønland. Den analyse, som jeg vil fortælle om nu, den er baseret på resultater fra hele Grønland og fra vores besøg rundt omkring i Grønland. Jeg har lavet det sammen med en kollega, og det er selv anden gang, jeg er her i Lucet. Som sagt, så ligger der nogle foldere her på bordet rundt omkring, som er sådan en kort udgave af den analyse, vi lavede. Der er både en på Grønland, som er den her. Jeg kan også se, at der ligger nogle af dem på dansk, hvis man skulle have lyst til at kigge i dem. Og det er sådan et kort udpluk af de overordnede hovedresultater fra den her analyse. Det, som er baggrunden for mit oplæg i dag, det er blandt andet og spille ind til noget af det, I skal lave på næste punkt, som handler om, hvad er det for en kultur, idrætskultur, vi har i Grønland, og selvfølgelig her i kommunen og i de forskellige byer. Og jeg synes indledningsvis, at det er vigtigt at sige, at man kan selvfølgelig kigge på, hvad er det for nogle ting, som folk de dyrker, hvor er det, de dyrker dem henne, er det ude i fjellet, er det i handen. Men det er i virkeligheden også rigtig vigtigt at tænke på nogle af dem, som ikke er idrætsaktive. Og tænke på, hvordan er det, man kan få dem til at dyrke idræt også. Og hvordan er det, man måske med forskellige greb i idrætsforeninger kan lave nogle tilbud, som målretter og henvender sig til nogle af dem, der ikke er idrætsaktive. Og så kan man selvfølgelig også kigge på, hvordan er det, man kan udvikle faciliteterne til at gøre dem mere relevante. Også for nogle af dem, som ikke dyrker idræt. Så der er flere forskellige ting, som man kan tage fat i. Den her analyse, den blev lavet i 2015, og den blev bestilt af Grønlands Idrætsforbund, men det er vigtigt for mig at sige, at den analyse, vi lavede, den handler om idrætten i hele Grønland, og ikke kun idrætten inden for foreningsidrætten og inden for specialforbundene. Vi kiggede også på aktiviteter, som PT på det tidspunkt, og måske heller ikke nu, er indeholdt i idrætsforeninger. Så den tegner et overordnet billede af idrætten i hele Grønland. Den er som sagt lavet i 2015. Der er sket en masse ting siden. Jeg ved, der er kommet for eksempel flere kunstgræsbaner rundt omkring i Grønland. Så derfor er det også rigtig godt, at I, når jeg har holdt et oplæg, skal diskutere, hvad er det for en idrætskultur og sportskultur, vi har her i kommunen. Fordi vi har heller ikke tegnet et fuldstændig præcist billede ned på de enkelte kommuner. Lige ganske kort, hvis I har lyst til at dykke videre ned i undersøgelsen, så er det her noget af det, som man kan finde i undersøgelsen. Som sagt, gennemført i 2015, giver viden om idræt i Grønland. Og det, som vi havde særligt fokus på, det var økonomi og faciliteter til idræt. Og så handlede det også rigtig meget om idrætsforeninger og idrætsdeltagelsen i Grønland helt generelt. Og så kom vi med nogle perspektiver tilbage i 2015 omkring, hvordan er det, man kan arbejde med at udvikle idrætten i Grønland. Nogle af de ting, som Carsten snakkede om, hvordan er det, man kan arbejde med at få flere med. Men måske også nogle af dem, der allerede er aktive, hvordan er det, man kan få dem til at blive mere tilfredse og måske også dyrke mere idræt. I det her oplæg, der vil jeg komme ind på seks hovedpointer fra det her arbejde, som vi har lavet omkring idræt i Grønland. Den første hovedpointe, som jeg har valgt at tage med her, og nu havde vi borgmesteren op og snakke før, det er rigtig vigtigt, at der også er stor repræsentation fra den kommunale forvaltning. Fordi det som vi kan se, når vi kigger på idrætten og hvem det er, der understøtter idrætten, betaler på idrætsfaciliteterne, jamen så kan vi se, at kommunerne er de vigtigste idrætsydere til idrætten i Grønland. Og vi tegnede sådan en oversigt over det, hvis man skal prøve at sætte det ind i nogle overordnede kasser. De offentlige midler til idrætten, først og fremmest, så går der fra finansloven nogle penge til Grønlands Idrætsforbund og Idrætsforbund Greenland. Så kommer der nogle penge fra tipsmidlerne samme sted hen. Og så den store orange del herovre, det er fra de kommunale budgetter. Dengang de fire kommunale budgetter, nu vil det være de fem kommunale budgetter. Dengang var det 65 millioner, som går til idrætten. Og
det går primært til drift af faciliteter og forskellige former til tilskud til foreninger, herunder rejser, som der også blev nævnt hernede, som er en særlig udfordring i Grønland. Så lavede vi en kortlægning af idrætsfaciliteterne i Grønland. Vi var simpelthen ude at tælle og kigge i forskellige registre. Hvor er det, der ligger idrætsfaciliteter henne i Grønland? Og vi delte det ind på de her fire kommuner, så man også kunne sammenligne lidt på tværs af kommunerne. Hvor er det, der er idrætsfaciliteter hjemme? Vi har ikke lavet en optælling efter at kommunen er blevet delt i to, men vi har netop lavet en aftale med Grønlands Idrætsforbund og Elitesport Greenland om at lave en ny optælling. Siden vi lavede optællingen i 2015, allerede i 2016, var der sket en stor udvikling. Der var kommet flere kunstgræsbaner, tre full-size kunstgræsbaner, og jeg ved også, at der er netop her i kommunen, eller her i byen, er kommet en i udbud om at lave en ny kunstgræsbane. Så det går rigtig, rigtig stærkt på facilitetssiden. Der kommer flere og flere faciliteter, men som jeg senere vil vise, så er det også en knap ressource, og det ved I selvfølgelig lige så godt som jeg gør, at vi kan bare kigge udenfor. Det er svært at ramme og spille fodbold udenfor, så der er selvfølgelig tryk på de indendørs faciliteter, som man har rundt omkring. Så lavede vi en sammenligning, hvor vi kiggede på de større byer i Grønland, alle byer med 1000 beboere eller mere. Og det var sådan på daværende tidspunkt, at ca. 80% af Grønlands befolkning boede i byer med 1000 borgere eller mere. Og så sammenlignede vi, hvordan facilitetsdækningen er på tværs af de her byer, ud fra om der var en stor idrætshal, en mindre idrætshal, et fitnesscenter eller en fodboldbane. De byer, der ligger oppe i toppen, er dem, som har den bedste dækning, altså hvor der er færrest borgere om at dele de her, så umiddelbart så skulle adgangen til de her faciliteter være bedst. Mod dem, der ligger nede i bunden, jamen der er det sværeste at få adgang til faciliteterne. Og kigger vi på kommunen her, så kan man se, at der er få typer af faciliteter. Der er relativt god adgang i Upernavik og Uummannaq. Kunstgræsbane i udbud i LMZ. Og så er der behov for modernisering og renovering af haller, og det gælder vist alle steder. Jeg ved, Oliver vil komme lidt ind omkring, hvad kan sådan noget modernisering gå på. Det handler nemlig om, hvis man skal ind og arbejde med at renovere hallerne, så giver det måske også mening at prøve at se på, hvordan er det, vi kan modernisere dem, prøve at arbejde med dem, udvikle dem, så de også kan tilrettes til det idrætsbillede, vi har, og udvikle, hvordan de kan blive brugt. Lige kort de større byer, der er her i kommunen. To af dem placerer sig relativt langt nede på den her liste, altså fordi der er relativt mange borgere om for eksempel at dele den hal, der er i byen her. Den anden pointe, jeg vil komme ind på, det er, at mange børn og unge er aktive med idræt, sport og motion. Og en rigtig central pointe her er, at der er ret store forskelle på drenge og piger. Vi spurgte på to forskellige måder i undersøgelsen, da vi var ude og spørge børn og unge, om de dyrker idræt. Vi spurgte, om de var aktive nu og her, altså da de svarede på spørgeskemaet. Og der svarede 40% af pigerne, at det var de, hvor det var godt 65% af drengene, der svarede, at de var aktive på det tidspunkt, vi spurgte dem. Så spurgte vi også, om de havde lavet en aktivitet inden for det seneste år. Og så kan vi se, at så får vi, at der er rigtig mange piger, altså næsten 90%, der er aktive med noget, og det er endnu flere drenge. Så der er nogle store sæsonudsving i forhold til, hvornår er det, at børn og unge de dyrker idræt. Der er færre, der dyrker idræt nu og her, men siger, at de på et eller andet tidspunkt har gjort det inden for det seneste år. Og der er, som jeg har sagt, store forskelle på piger og drenge, særligt når vi kigger på det her med at være aktiv lige nu. Så det kan være, at der er nogle ting, der får pigerne til at synes, det måske kan være svært at dyrke idræt sådan lige nu og her, men en gang imellem, så dyrker man altså idræt. Så spurgte vi også, hvad er det for nogle idrætsaktiviteter, som piger og drenge dyrker. Og det vi kan se her, det er, at rigtig mange drenge, de spiller fodbold.
Men fodbold er faktisk også den største aktivitet for piger. Men pigerne dyrker også vandreture og håndbold. Og så igen her, futsal, som jo også er en form for fodbold, er der også rigtig mange drenge, der dyrker. Og for at komme tilbage til en af mine pointer tidligere, så har jeg listet nogle af de aktiviteter her, som typisk fylder rigtig meget i hallen. Og det er jo nok med til at sige, eller med til at gøre, at man helt lokalt, og jeg var nede og kigge på fordelingsskemaet hernede, og jeg har hørt, at, og har også selv set, dengang jeg var her, at der er nogen, der bruger hallen helt frem til klokken, nærmest klokken 12, hvor den sidste time går i gang klokken 11 eller halv 11. Jamen det er jo fordi, at man bliver nødt til at putte rigtig mange af de her aktiviteter ind i den lokale hal. En pointe her, når vi kigger på børn og unge, og det var også noget af det, som blev nævnt de her indledende kommentarer, det er, at børn og unges idrætsaktivitet afhænger rigtig meget af, om forældrene er aktive med idræt, sport og motion. Hvis forældrene er aktive, så er der langt større sandsynlighed for, at børnene også bliver aktive. Hvis en forælder eller begge forældre dyrker sport og motion, så er det 65% af børnene, der også dyrker sport og motion. Hvis forældrene ikke dyrker sport og motion, så er det kun omkring 40%, der dyrker sport og motion for tiden. Så dermed også sagt, at hvis man skal udvikle idrætten for børn og unge, gerne vil have flere børn og unge til at være aktive, så giver det rigtig god mening også at kigge på forældrene og få dem til at være aktive med idræt, sport og motion, fordi det påvirker også børnenes idrætsaktivitet. Så vender vi til de voksne, det er jer, der sidder her. Mange voksne er aktive, men der er også rigtig mange voksne, som er inaktive med idræt, sport og motion i løbet af året. Igen så spurgte vi på de her to forskellige måder. 3 ud af 10 voksne svarede, da vi spurgte, at de var aktive lige for tiden. Og sammenligner vi med nogle andre lande her, Sverige, Danmark, Tyskland, Italien, så kan vi se, at især i forhold til Danmark og Sverige, jamen der er den her deltagelse lige nu og her noget lavere end i de lande. Men rigtig mange svarer også, at på et eller andet tidspunkt inden for det seneste år, har de dyrket en eller anden form for sport og motion. Så igen det her billede af, at der er nogen, der er aktive hele tiden, men der er også rigtig mange, der siger, at de en gang imellem er aktive og har været det inden for det seneste år. Og så var der 18%, altså næsten hver femte af dem, vi spurgte, de svarede, at de ville gerne i gang med en aktivitet, hvis der var et godt tilbud, som de kunne komme i gang med. Og kigger vi på her, det er måske en lidt stor tabel, jeg har taget med her, men den viser, hvad det er for nogle idrætsaktiviteter, som mænd og kvinder de dyrker. Og den øverste hop, vandreture, det er den, som allerflest dyrker, og det er en tredjedel, som siger, at de har dyrket den inden for det seneste år. Den næststørste, det er jogging og motionsløb. Og sådan helt generelt, hvis jeg skal tegne et billede af det her, så rigtig mange af de idrætsaktiviteter, som fylder meget hos de voksne, det er idrætsaktiviteter, som ikke er de sådan klassiske foreningsidrætter, som er i specialforbundene i GIF, men forskellige former for motionsaktiviteter og træning med kroppen, ud at gå i fjellet, ud at gå på vejen, ud at løbe, dyrke fitness og motion. Og så kan vi også se, at blandt de voksne er der rigtig mange, der dyrker idræt på egen hånd. 79% siger, at de inden for det seneste år har været ude og dyrke noget aktivt på egen hånd. Hvor det er hver tredje, der siger, at de har været medlem af en idrætsforening. Og så lidt fokus på faciliteterne. Når vi spørger børnene, hvor de dyrker idræt, så svarer 3 ud af 4 børn, 64%, at de dyrker idræt i en stor idrætshal eller i en mindre idrætshal i gymnastiksal. I kan se, at halvdelen af børnene svarer, at de dyrker idræt i idrætshallen, altså den store, klassiske håndboldhal. Men slår vi de to indendørs faciliteter sammen, så er det 3/4 af dem, der siger det. Så kan vi også se, at der er rigtig mange faktisk, der siger, at de dyrker idræt i hjemmet. Og der er også rigtig mange, der bruger veje, gade, by og bygden og naturen. Og for lige at vende tilbage til det her med piger og drenge, så er der nogle rigtig interessante forskelle her. Der er rigtig mange piger, 42%, der siger, at de dyrker idræt i hjemmet, hvorimod det er langt, langt færre drenge. Drenge til gengæld, de kommer på de store udendørs fodboldbaner, mindre fodboldbaner, udendørs aktivitetsanlæg og på vandet, hvor pigerne
stort set ikke er aktive. Så der er nogle meget store forskelle imellem, hvor piger og drenge de dyrker idræt. Pigerne kommer også i motionsrummet og i fitnessrummet. Og noget af det, som man kan diskutere og man kan overveje, det er, om der er nogle af de her faciliteter, som er sådan meget specialiseret fodboldbanen, det aktive udendørs aktivitetssted, som henvender sig rigtig meget til drengene. Hvordan er det, man kan arbejde med at henvende dem også til pigerne, gøre dem relevant, så pigerne har lyst til at komme. Det er altså, de måske ikke kun dyrker idræt i hjemmet. Der er måske noget med, hvor trygt er det, hvor åbne er de her steder, også over for piger. Så der er nogle ret store forskelle der, som jeg synes er væsentlige at notere sig. Kigger vi så på de steder, hvor de voksne dyrker idræt, så blev det også nævnt fra borgmesteren nede, at naturen spiller en rigtig stor rolle. Det kan vi også se her, hvad anden siger, at de inden for det seneste år har dyrket idræt i naturen. Der er også rigtig mange, der løber på veje, gader i byen og i bygden. Og igen er der nogle ret store forskelle på tværs af mænd og kvinder. Mænd og kvinder er ude at løbe. De bruger igen hjemmet. De kommer i fitnesscenteret, hvor mændene i høj grad bruger fodboldbanen og på vandet. Så det mønster, vi ser blandt børn og unge, det skinner i virkeligheden også igennem blandt de voksne. Så rigtig store forskelle på mænd og kvinder, når det kommer til, hvor man dyrker idræt. Der er rigtig mange af jer, der formentlig kommer fra frivillige foreninger, hvor man har rigtig meget frivilligt arbejde. Og vi har i undersøgelsen også kigget på, hvordan har frivilligheden det rundt omkring i de grønlandske foreninger. Og vi prøver at lave sådan et overblik, hvem er det, der er de typiske frivillige foreningerne, og hvordan ser den typiske frivillige grønlandske forening ud. Helt overordnet så har den 55 medlemmer, hvoraf cirka 20 er piger og kvinder. Så piger og kvinder er også underrepræsenteret i foreningerne. Og så kan vi også se her, at hver forening har cirka 10 frivillige trænere og ledere, hvor igen kvinderne er underrepræsenteret. I undersøgelsen spurgte vi også til, om man dyrker frivilligt arbejde. 4% af de voksne i undersøgelsen siger, at de er faste frivillige. Så er der 20%, der siger, at de er sådan løse og frivillige. Og så det, der måske er rigtig interessant her. 29% siger af de voksne, at de faktisk gerne vil lave en eller anden form for frivilligt arbejde, hvis idrætsforeningen spørger dem om hjælp. Jeg forestiller mig, at nogle af jer, som sidder her i frivillige foreninger, I er gode til at spørge om hjælp, men ikke desto mindre, så kan det godt være, at man skal ud og kigge lidt bredere, når man spørger, fordi i vores undersøgelse kan vi i hvert fald se, at der er rigtig mange, som gerne vil være aktiv i foreningerne. Vi har selv sat fokus på nogle af de ting, som man kan tage fat i, hvis man gerne vil have flere frivillige. Vi har lavet en rapport og faktisk også nogle oplæg omkring det her med at rekruttere frivillige. Noget af det, som er helt afgørende for, at man kan rekruttere frivillige, det er, at man har en strategi for det. Altså man har sat sig ned og prøvet at tænke, hvordan er det, vi får de frivillige ind, før end at de faktisk har forladt vores forening. Man kommer ud og spørger, der er måske nogle særlige steder, hvor man skal henvende sig til foreningerne. Så det der arbejde med at sidde på et bestyrelsesmøde, eller have en lille gruppe, der sidder og tænker på, hvordan er det, vi får rekrutteret de næste frivillige, før dem, vi har allerede nu, forsvinder. Det kan være en rigtig god idé i forhold til at sørge for, at man bliver ved med at have de frivillige trænere og ledere, man har behov for i foreningen. Den sidste pointe, jeg vil komme ind på her, det er, at til trods for, at der jo ikke er så langt i de enkelte byer og bygder imellem foreningerne, så kan vi se, at der faktisk er relativt få foreninger, der formår at arbejde sammen. Det kan være inden for samme idrætsgren, samme aktivitet, men det kan også være på tværs af forskellige former for aktiviteter. Kigger vi tilbage på det her med piger og drenges idrætsdeltagelse, så kan vi se, at der er nogen, der er aktive på visse tidspunkter over, men ikke på andre. Der kunne måske være noget samarbejde mellem foreninger, hvor håndboldklubben måske kunne arbejde sammen med skiklubben, i forhold til, at man havde aktiviteter hele året rundt, sådan, som ikke skulle ud og rekruttere nye hele tiden. Og det er den pointe, jeg har her. Og noget af det, som vi også kan se i undersøgelsen, som vi var også ude og interviewe rigtig mange foreninger, jamen det er, at der nogle gange kan være samarbejdsvanskeligheder mellem foreninger.
Og det kan handle om sådan noget med uenighed omkring, hvordan er det, vi fordeler tiderne i den lokale hal. Det kan også være konflikter mellem enkelte personer. Så spurgte vi også foreningerne, hvordan ser I på det sådan helt overordnet set? Ser I lys på fremtiden? Helt generelt så ser rigtig mange foreninger faktisk lys på fremtiden. De tror, at det skal nok gå med økonomi, frivillige og medlemmer. Men når vi også spørger lidt dybere til, hvad er det for nogle ting, som kunne være nogle udfordringer, så er det de her tre ting hernede, altså økonomi, frivillige og ikke mindst faciliteter, som vi snakker om her i dag. Hvis jeg kort skal summere op, så havde jeg 6 pointer om idrætten i Grønland. Kommunerne er rigtig vigtige samarbejdspartnere. Vigtige at få snakket sammen med dem, få dem aktiveret. De er allerede aktiveret, de der bidrager rigtig meget med økonomi. Mange børn er aktive, men der er særlig grund til at se nærmere på, hvordan kan man få flere piger til at være aktive, særligt her og nu. Hvordan kan man få tilrettet faciliteterne til også at være imødekommende over for pigers idrætsønsker. Få voksne dyrker idræt hele året rundt. Mange holder pause. Det er specielt forskellige former for motion, som voksne de dyrker. Der er mange idrætssteder til idrætssport og motion. Der er rigtig stor forskel på piger og drenge og mænd og kvinder, hvor de dyrker idrætssport og motion. De frivillige er en udfordring. Måske skal man prøve at tænke på det her med at få lavet en frivillighedsstrategi, så man får fat i dem, før end det er sent. Og så den sidste pointe. Få foreninger arbejder sammen, selvom der jo egentlig burde være rigtig gode muligheder for det, fordi man kender hinanden i lokalområdet. Der er tid til spørgsmål. Rønnerøs så, Peter. Tusind tak. Må jeg ikke beskrive på det, så er der pludselig ja.